Drost skal igen i år sejle sælsafari fra Nysted Havn, og det glæder vi os til. Og sidste år var en bragende succes. Vi havde rigtig mange tilfredse kunder, usolgt på alle de afgange, der kunne sejles. Når vi sejler herud, så ligger vi her en hel time og venter. For dyrene de kommer ikke på kommando. De skal først føle sig trygge. Hvis I har lyst til at komme ud og så se sælerne, så gå ind på Nysted Sælsafari og så book billetter. Vi starter den 4. juli. En naturoplevelse af de helt store. Sælerne er her, vi sejler også her. Skal du med? Det er jo dejligt, hvis man med respekt for sælerne kan få lov til at ligge her og kigge ind i deres verden, ikke? Og de er jo store, når de kommer tæt på. Jeg håber, vi ses. Det er jo pragtfuldt herude.